Så er første uge af sommerens ridelejr overstået, og der er gjort ren og gjort klar til næste uges ridelejr. Vi glæder os helt vildt til uge 27 og byde 30 unge mennesker velkommen. Der arbejdes heftigt herinde i teltet på at finde ud af, hvem der rider hvad i 14 kamp. Der har vi en hold. Men ud af den der kasse, ja, den skal vi bare have. Der skal du bare vide, at vi bliver. Jamen, det havde jeg. Det er så rigtig fint. Hvor skal I hen? Nå, I skal ud og gøre det hemmeligt? Vi skal ud af, ja. Okay. Og her er Stens, han har fået et skilt i dag. Inger, vi kan se det der ved at være mørkt allerede. Stens Candy Shop står der godt nok. Helt grøn. Hele her sidder hans assistent Rasmus. Rasmus er lidt træt nu. Ja, lidt ondt. Har du ondt i kæben? Åh. Rasmus, han fik lige en kæverasler i dag på terrænturen. Han mente, han skulle springe ud over tjørnebusken og tilbage igen. Han glemte, at vi ikke havde spring med på terrænturen. Skal man bare løbe med dem i trænsel eller trækstol? Ja. Skal det ikke være en, der skal rigtig finde ud af? Yes, yes. Der er taktik til 14 kamp i morgen fredag. Og vi har alt lige fra LD1 til fodbold med Ludvig og Rose. Og så har vi også springning og terræn. På lejren har vi lavet alt lige fra dressur, ponygame, spring til de vilde terrænture og til track. Vi har lavet orienteringsløb, vi har individuel strilekonkurrence, og vi har springning til fods. Det er spændende, hvem der vinder i aften. Så er vi på tur med de seje. Vi har haft fede præmier fra Equisana, Nørlund rideudstyr, Kovalein, alle produkter, som jeg ikke kan undvære i min hverdag. Og som I kan høre, så er min stemme, den er godt brugt. Jeg har undervist meget på alle niveauer. Der er plads til alle her, for de bliver delt op efter niveau. Sådan at dem, som vil springe højere og større baner, de også kan være med, og her også de små kan være med. Og det er det, der gør det så fedt ved at være på ridelejr ved Georgia og Sten. Pigerne har også lært mig en masse nye tricks, blandt andet hvordan jeg skal stå, når jeg bliver fotograferet, og så har vi jo haft yndlingslejrbål. God mad fra forældrene, og masser af undervisning og ridning, og jeg varmer nu min stemme op med ro, indtil at vi åbner op i næste uge, uge 27, og vi glæder os til at se en masse i næste uge.